Hej og velkommen til vores kanal. I den her video der har vi tænkt os at vise jer, hvordan vi har tænkt os at indrette vores nye lejlighed. For dem, der ikke ved det, så flyttede vi i en ny lejlighed på Frederiksberg her for en måneds tid siden. Og vi er sådan, så småt begyndt at komme på plads, men samtidig så mangler der stadig rigtig meget nu, før at lejligheden bliver lige så vi godt tænker os. Hvis I ikke har set vores sidste videoer, så kan I lige hoppe ind og gøre det. Der har vi både nogle flyttevlogs. Vi har også haft lavet en lille miniserie, hvor vi har taget kameraet med rundt, når vi har været på fremvisning af forskellige lejligheder. Så hvis I synes, det kunne være sjovt, så kan vi lige linke dem op i korten her. Så til at starte med, der har vi tænkt os at vise nogle af de moodboards, vi har lavet til de forskellige rum i lejligheden. Så det kommer til at være stuen, hver vores værelse og så køkkenet. Så det er ligesom bare for at vise, hvad det er for en stil, vi godt kunne tænke os, og hvad for nogle møbler, vi sådan kigger lidt efter. Så vi har gemt en masse billeder inde på Pinterest og har lavet nogle moodboards derinde, så dem har vi egentlig tænkt os at vise her på skærmen lige til at starte med. Og så bagefter så er planen egentlig, at vi vil tage kameraet med rundt i de forskellige rum, og så ligesom vise, hvordan det ser ud nu, og hvordan det vil komme til at se ud med de møbler, som vi har tænkt os at købe sådan hen ad vejen. Så vi har tænkt os at prøve at photoshoppe de forskellige møbler og elementer sådan ind i videoen, for ligesom at se, hvordan det vil komme til at se ud. Så først der har vi stuen. I vores stue der kommer vi både til at have spisebord og sofa og sådan de slags ting. En generel ting kan man sige for, hvad det er, vi kigger på til alle rum, det er, at der både er noget i nogle neutrale farver, men også at der er sådan lidt nogle farver sådan rundt omkring, sådan, så det ikke bare bliver helt vildt kedeligt, eller sådan, så man bliver måske lidt glad, når man er i det her rum. Så det er sådan lidt om at finde en balance om, med nogle ting, som er neutrale i farverne, og så kan du altid sætte noget til, der sådan giver lidt sådan pop of color-agtigt. Ja. Noget, som vi i hvert fald kigget meget på, det kan måske også se lidt på de billeder, vi har fundet her. Men det er i hvert fald, at sofaen kan vi godt lide, er sådan meget sådan lidt lav i det. Ja. Og den er sådan lidt mere firkantet og sådan, for eksempel sådan noget som det her. Ja. Og lige med sofaen, der skal den i hvert fald, der vil vi gerne have, at den var sådan lidt grålig, eller sådan lidt grå, grå beige eller sådan et eller andet. Sådan, så den i hvert fald kan passe til de fleste ting. Jeg synes for eksempel, det her billede, der kan man få den. Jeg ved godt, der er tæppe der foran, men der synes jeg, der kan jeg ret godt lide strukturen på den sofa der. Ja, det er meget sådan bredt sæde, ikke? Eller sådan dybt sæde, eller hvad? Ja, et dybt. Jeg tror også, den her har jeg fundet. Det her, jeg tror, er det den der Max sofa? Udover det, så sådan mange af de billeder, vi har pinnet, eller det er jo sådan, for eksempel det her, der er sådan, kan man sige, gulvtæppet, det er sådan et sådan en neutral farve, hvilket også er ret flot. Og det er så en anden ting, som man også kan se på det her billede, det er, at der er et marmorbord, og det er i hvert fald noget. Det er noget af det, vi allerede har købt, men det har vi i hvert fald snakket om, kunne være ret fint. Ja, vi synes sådan et marmorbord er meget nice at have stået. Også sådan til billeder og sådan noget, hvis man skal tage et eller andet. Ja. Det er bare sådan meget, det giver også sådan lidt noget, en anden sådan tekstur. I forhold til tv-bord er vi stadig sådan lidt undecided, men altså, nu har jeg bare lige fundet nogen her. Altså, der synes jeg jo også stadig, det kan være pænt med noget flet, men man skal selvfølgelig passe på, at det ikke bare bliver flet over det hele, fordi så bliver det lidt kedeligt. Jeg har også set det her, som er sådan et IKEA-hack, det synes jeg egentlig er meget pænt. Altså sådan klassisk med den der træplade ovenpå. Men altså, jeg kan meget godt lide de her forskellige. Der er både noget træ og lidt forskellige sådan struktur. Og, jeg kan egentlig også meget godt lide sådan noget gråt der. Det synes jeg også, det er meget pænt med det sorte. Ja, og så snakker vi også om, at det kunne være meget fedt med sådan lidt farverigt gulvtæppe, bare for at få lidt farve ind og få sådan lidt noget anderledes, sådan unexpected element. Ja. Det her billede viser det faktisk ret godt med sådan en tæppe, der har flere forskellige farver. Nu står vi inde i det andet rum, og i den her side af rummet skal vi altså have vores sofa. Der har vi haft kigget på den fra Hage, som hedder Max, men den er ret dyr. Til gengæld har vi fundet et rigtig godt alternativ for noget, der hedder Keep Me. De laver også en gul sofa, som ligner rigtig meget i samme stil med Hays. Vi har også købt en lille cocktail i samme stof. Og så har vi som sagt købt det her lille marmorbord, som vi også tænker er rigtig fint til. Og tæppe snakker vi også om, at vi har kigget på et fra Hays, som hedder Peace Tæppe. Men ja, vi tænker måske, at det bliver sådan lidt for kedeligt på en måde, så derfor har vi i stedet for fundet et fra Jotex. Vi har nemlig sådan en masse forskellige farver og mønstre på, og det tænker vi bare kunne gør noget ret hyggeligt for. Så har vi også haft købt en lampe, som vi egentlig regner med at skulle over spisebordet, men for at det ikke bliver for ens, så vil vi i stedet for sætte den her over i hjørnet. Så det tænker vi kan være ret fint, så vi kan finde sofa-arrangementer sammen med det, der er over ved vores spisebord. Vi kommer nok også til at få nogle plakater eller noget på væggen, men det ved vi ikke helt, hvad det skal være, men jeg tænker, det bliver ret fint. Så har vi så også den her del af sofaområdet, hvor vi har tv, og vi vil jo også gerne finde et nyt tv-bord. Der er vi ikke helt sikre på, hvad det er, vi gør på tingmæssigt nu. Vi synes, det er meget pænt med noget sort måske, og noget træ. Ellers så tror jeg ikke, at vi kan have så meget andet i det her område, fordi døren åbner op her.
med hensyn til spisestuedelen af rummet, eller hvad man kan sige, der, hvis I har fulgt med, så ved jeg, at vi allerede har et sort spisebord, som er fra Hage, og vi har også nogle stole i det her flet, de her frisvingerstole. Vi tænker, at vi skal have et gulvtæppe nedenunder, faktisk også bare for at passe på gulvet, og også bare for at samle rummet lidt. Og selvfølgelig også en lampe, og det har vi faktisk også købt. Der har vi fundet det her billede, hvor der også er sådan et sådan firkantet bord, som er de her frisvingerstole til. Og det synes jeg egentlig passer meget godt til den stil, vi godt kan lide. Men det her billede synes jeg i hvert fald passer meget godt til noget. Det er også bare sådan meget hyggeligt, når man blander sådan flet med marmor og med noget, sådan er lidt lyset. Det her giver også et meget godt billede, jeg synes jeg sådan med... Der er den her lidt sjove sådan lampe, sådan et retro-lampe eller sådan noget. Det er også det, vi har fået købt. Vi har købt sådan en pastelgul lampe, men det viser også bare, at det er sådan en ret god blanding af alle mulige forskellige slags stilarter. Ja. Så kan det igen være, at man måske sætter nogle lys på, eller måske sådan nogle hagesnodede lys, som gør det sådan lidt hyggeligt i nogle søde lysestær eller et eller andet. Ja. Sådan så, at de fleste sådan de store elementer, sådan noget som stolene og sofabordet, er sådan rimelig klassiske, men så har man sådan nogle små ting, som f.eks. en gul lampe og ja, de ting, der gør, at det bliver sådan lidt mere hyggeligt. Som vi også viste i vores tomme lejlighedstur, som vi lige kan vise op i kortene, eller linke til op i kortene, der har vi sådan en stor hvid væg, når man sådan går op ad trappen op til stuen. Og der kunne vi godt tænke os at lave en eller anden form for sådan en stor billedvæg eller et eller andet. Her har vi spiseområdet, som det er lige nu. Vi har købt en gul lampe, som skal hænge her på bordet. Det næste, vi skal, det er så også at købe et gulvtæppe hertil, og vi havde som sagt måske tænkt, at det her skal måske nok være noget. Et eller andet neutralt. Og ellers skal der ikke ske så meget her på spiseområdet. Her der kan man se en anden vinkel fra vores spisebord. Og der er her, hvor man kommer op ad trappen, og vi tænker også, at i den her lille indhak, eller hvad man kan kalde det, der skal vi også have en eller anden form for et vitrineskab, eller et eller andet, der ikke er så højt. Og ellers er det den her væg her omme bagved, det er den her væg, vi snakkede om at lave noget billedvæg på. Og så kunne det bare være ret fint at hænge en masse forskellige billeder med rammer, forskellige farver og forskellige plakater. Som det næste kan vi også snakke lidt om, hvordan vi har tænkt os at indrette vores værelser. Vi kommer over til at få hver vores, men jeg tror alligevel, at vi har lidt den samme smag i forhold til, hvordan vi har lyst til at indrette. Her er de pins, jeg har fundet til mit værelse, og som man kan se, så er der igen stadig rimelig mange farver. Men også nogle lidt mere klassiske elementer, som f.eks. det her. Der har jeg jo f.eks. købt en stol allerede, som er lidt i samme stil med det. Jeg tror også bare, at min idé for soveværelset er, at møbler, de må godt være sådan lidt mørke i det og sådan lidt rå. For eksempel noget, der har lidt sort og sådan noget, så for eksempel sådan noget her ret sejt. Men så igen, for at det ikke bliver for kedeligt, så har jeg nogle ting, der gør, at det bryder det lidt. Som for eksempel, jeg har for eksempel et blåt sengetæppe, jeg har også et lilla sengetæppe, som man kan skifte ud med. Så det er sådan to ret forskellige stilarter, man på en måde blander. Så lige nu står jeg inde på min del af rummet. Man kan se, at jeg har allerede ligesom fyldt den her del af rummet op. Det, jeg egentlig mangler herovre, vil jeg sige, det er, at jeg godt kunne tænke mig en lille sidebord her. Jeg har blandt andet haft kigget på et fra H&M Home, så jeg synes, det er ret sødt, det kan jeg lige prøve at sætte ind. Når man også kan se på den fra H&M Home, så er det sådan lidt en skammel eller sådan en taburet-lignende sidebord. Og det tænker jeg egentlig kunne være meget sødt. Så kunne jeg også godt tænke mig et tæppe. Der tænker jeg, det kunne være ret sødt med et rundt tæppe, som måske også havde lidt farve. Jeg har blandt andet haft kigget på et fra en hjemmeside, der hedder Benuta, tror jeg, det hedder. Det synes jeg var ret sødt, som har sådan lidt lyserøde elementer. Og ellers lidt rundt. Også i gulvtæppe, som bare er sådan lidt langvævet, eller hvad man siger. Det synes jeg også kunne være ret fint. Så er der også den her side af mit rum. Der skal man forestille sig, at der kommer en væg op her, som man selvfølgelig ikke kan se ind til Helenas værelse. Men der har jeg haft tænkt mig at enten at rykke det her arrangement herover. Ellers har jeg egentlig tænkt mig, at jeg vil have et spejl her. Jeg tænker bare, at det skal være et fra IKEA. Og så herover kunne jeg have klædskabet, som jeg selv vil se, om jeg kan genskabe. Og så er det runde tæppe i midten her. Så det må vi se, om det giver mening. Her er mit Pinterest-board til mit soveværelse, og der går nok nogle af de samme ting igen. Jeg synes, jeg er ret hyggeligt. Det er jo rimelig simpelt, kan man sige. Der sker ikke alt muligt. Det er bare sengetøjet, der er lidt farverigt. Jeg tænker bare, at det skal være sådan lidt cozy og sådan noget med, altså der er jo ikke, kommer ikke til at være super meget plads, men sådan ligesom prøve at udnytte den plads, man har sådan bedst muligt. Noget specifikt, jeg godt kunne tænke mig, det er sådan en lampe her, i den her stil, sådan lidt vintage-agtigt. Så det er nok egentlig også lidt det, som Simone siger, det her med at købe nogle sådan rimelig simple møbler, og så ligesom pifte lidt op med måske noget, der er lidt sådan vintage faktisk, for at gøre det lidt mere hyggeligt. Og så ellers så er det noget med at have sådan nogle lidt søde nips-ting sådan rundt omkring, også i værelset, have nogle søde vaser. Og så tror jeg helt sikkert også, at jeg skal have et eller andet sidebord. Og et eller andet spejl, som man også kan se på mange af de her billeder, så man, der kommer ret godt lys ind på vores værelse, så det bliver meget nice med et stort spejl. Tag nogle gode mirror selfies. Ja. Så til at starte med, så man kan sige, at min seng og den her kommode kommer til at stå her stadig. Også når vi får væggen op, men
Det jeg egentlig skal købe til at starte med, tror jeg, det er et spejl, som kan stå mellem sengen og reolen. Jeg har kigget på to forskellige. Der er et fra IKEA, jeg har set, som skulle være sådan okay billigt og ret stort. Så det kunne jeg sætte imellem. Ellers så har jeg set et fra Ellers. Jeg tror måske, det er udsolgt lige nu, men det er ret fedt, fordi det har sådan buet. Det er sådan buet oppe i toppen. Og så ellers foran spejlet, der skal jeg faktisk købe et sidebord. Jeg har set et ret sødt fra Hay, som jeg lige kan sætte ind, og det er sådan lysegult, og det passer jo også meget godt med i den stil, som vi har set meget af på vores Pinterest boards. Så det synes jeg kunne være meget hyggeligt at sætte foran, og så også måske med nogle sådan sådan blade eller sådan et eller andet ovenpå. Det kunne være ret sødt, synes jeg. Med hensyn til et gulvtæppe, så tænker jeg, at jeg vil have bare sådan et normalt sådan aflangt gulvtæppe. Der har jeg også kigget på to forskellige, lige udenbart sådan et lidt flyset, der bare sådan er ensfarvet, sådan hvidt. Jotex. Og så var der også et andet fra Jotex, der også stadig var neutralt, men det havde bare lidt sådan noget mønster i sig, hvor det var sådan lidt lysegråt og lidt beige, som måske også kunne være meget sødt, bare for det ikke var sådan helt ens farve. Lige nu har vi begge to sådan et gardin hængende, hvor det kun er sådan et fag, der hænger, men jeg tænker egentlig, det kunne være ret sødt at have sådan et lidt kortere et, sådan, så der ikke er et langt lidt, der går helt ned til gulvet, og så er det også lidt lettere at trække sådan til og fra. Så tænker jeg også, at jeg skal have nogle billeder hængende op på væggen. Jeg har et bestemt, at jeg har kigget lidt efter, som jeg har set en del herinde. Jeg synes bare, det er ret sødt. Og jeg har også set et andet et fra Ellers, der kunne måske hænge i siden af. Der kommer en væg op her, så jeg kommer også til at få lidt plads lige her, hvor jeg kan sætte et eller andet. Og jeg tænker måske, det kunne være meget hyggeligt at sætte et eller andet tøjstativ her, hvis det ikke er for stort. Og ellers så kunne det måske være meget hyggeligt med sådan en puff af en eller anden art. Jeg så også et fra Ellers, tror jeg det var. Det er sådan et plysset en, som man kunne sætte herover for. Så i forhold til køkkenet har vi måske tænkt os at gå en lidt anden vej end stuen. Der har vi tænkt os måske at gøre det sådan lidt café-vibes på en eller anden måde. Ja. Og gøre det sådan meget grønt med en masse forskellige planter. Og måske gøre det lidt mere farverigt, end hvad vi gør det heroppe. Ja. Jeg ved godt, det her er selvfølgelig meget hvidt stadig, ikke? Men vi har jo købt et bord, der ligner lidt det her. Og så måske med nogle lidt sjove stole. Så er det måske også noget, vi tænkte på nede ved vores sådan, køkkendisk, eller hvad man siger, der kunne vi måske købe nogle hylder eller et eller andet, hvor vi kunne sætte sådan vores sådan søde kopper på display, fordi det vil også give lidt farve og sådan lidt hyggeligt. Det kan være lidt svært at få sådan en plads til at se pænt nemlig, og sådan og så købe nogle grønne planter og have noget rødderurte stående og sådan forskellige ting. Også det her for eksempel, det synes jeg også er ret hyggeligt. Her hvor man kan se, der er nogle forskellige kopper, der er en kaffemaskine, en frisk bakke kage. Ja. Nu er vi nede i køkkenet. Jeg tænker, det kan være hyggeligt at få lidt farve ind ved for eksempel at få sådan nogle små hylder eller et eller andet, man kan sådan sætte, og så måske have nogle søde kopper eller sådan noget på display. Vi tænker også, at det kunne være ret fint at have nogle forskellige planter stående, måske også nogle krydderurter igen, for at vi får sådan lidt liv. Det er måske lidt bedre at få et overview heroppefra, men vi tænker i hvert fald, at et stort tæppe kan være ret hyggeligt at få ned, sådan et chute-tæppe. Den her grønne kommode, som vi har købt fra IKEA, som vi også tænker kan gøre ret hyggeligt, og så gør den sådan et pænt, hvor vi prøver at sætte nogle bøger ned og sådan en lille sangria-kande og sådan nogle ting. Og så bare også måske få nogle grønne planter på eller et eller andet. Og så har vi også pladsen herover. Vi kunne måske sætte en eller anden grøn plante her også, bare for at gøre det lidt hyggeligt. Så det var alt, hvad vi havde for den her video. Vi håber, I synes, at det var sjovt at se med, og at I kunne få lidt inspiration. Forhåbentlig så fungerede det hele med at sætte alt det her Photoshop og det hele ind. Og ellers så håber vi, at I kan være lidt over med vores begrænsede evner i Photoshop. Og vi kommer også selvfølgelig stadig til at filme, når vi får nogle nye ting. Og hvilke nye updates, der sker her i vores lejlighed. Så husk at subscribe til vores kanal, så I kan følge med, når vi uploader nye videoer. Og ellers så ses vi bare i vores næste video. Ja.